to the chopper now. Ja, en øks. Er du færdig? Giv mig en samme. Vi er ind. Mufasa! No. Åh, jeg kan flække den. Ja. Yeah. Mm, jeg er helt styr på det her. Yeah. Skal vi herud? Your moment of X. My moment of Jess, boy. Woo! Oh, der røg hans arm. Vi skal herud. Hey, boy! Chance. I'm gonna cut your balls off. Jeg flækker dig! Wow, hvad fanden er det? Jeg er den ordentlige syge perker! Hold stop af. Han er min! Men der er ild, der er ild over alt. Det her også. Slipper bare ikke. Oh ja! Woo! Heja! Kanon, John. Mufasa! Simba! Hej! Da! Prøv lige at det her adrenaline shit. Oh ja. Fuck, hvor den røg svær. Oho, nu er jeg hurtig. Wow, shit! Help! Få den ting af mig! Lækker dig! Ah, shit! Så er der pistol her. En eller anden heal mig. Åh ja. Kan du lige tårn i fat i hovedet? Jeg har ikke lyst til at kaste. Kom nu hen med dig. That's my team for you. My ass. That's my ass. You just shoot my ass. Get the fuck away from me. Like, don't touch me. Like, ass. Hvad skal vi se her? Hvem har røget en joint? Jeg sværger. Ikke mig. Det er dig! Hvordan kommer vi ud? Mufasa! Dø! Dø! Hvor er det jer? Dø! Skal du have en shotgun? No! Lad os bare løbe den her vej. Dø! Flækker dig! Vil du have? What's up, Freddy Wong? Got you back! I'm in! Fuck. No, seriously, come on. No, fuck you. No, seriously, come on. Remember Rochelle? Get the fucking this. What about the other? Let's get on cloud above. Hello? On your no, he's not alright. Look, he's getting raped. You let the woman die. Hello? What are you doing in there? Just what the fuck are you doing in there? Kom nu ud af den ild der. Yeah, hop i den. Så du grimt eller noget? Ja, jeg skød ham. Lad ham ligge og dø. Lad ham nu ligge og vækker. Ja, han skyld, han er flyvet med. Prøv lige at se. Du lige slår ham ihjel. Er du glad? Nå, skal vi komme videre? Yeah. Yep. Pas på! Det er makka makka! Bare. Get inside! Det er min. Wow! Shit! Reloading. I feel... We made that by the... Hvad så? Lever du? Nej. Jeg vil... Hvad sagde den? Er de i live igen? No, you're not getting in. I'm gonna kill. Jeg har det okay med den her. Hvad så er det her? You're sick, man. I'm no. Oh, get them slow. Hold up. Hvad er det slow? Tag dem her op. Let's start some fire, people. Hvad har du gjort? Fire, doom. Du har ikke uendelig op. Nu har du dem ikke mere. Piss. In here. Fuck! That was the most stupid thing I could have done. Hello, I'm in gooey. Help! I'm down. Get your ass over here. Hello, like, hello? Somebody wanna lend me a hand here? Don't worry. We all go no, I wanted the lady. Oh yeah, nooks. These guys defend the adult. Yo, I'm not drunk. I'm drunk. Ah, hjælp mig! I'm getting raped! Hello! Hvad så? Jeg har fandme høj på et eller andet. Pull yourself together, man. I'm trying, man. I'm on pills. Hello. No humans allowed. Okay, then. I believe this place will be full of zombies. Yeah, lige om lidt. Yeah, boy! Reloading! Hvordan fik du lige alle sammen? Fordi jeg er syg. Reloading. Jeg er Lord Christian. Alle der gamer med mig for at banke. Woooo! Jeg skal ikke hva'? Nej. Hjælp mig. Mufasa sidder på mit hoved. Reload. Hvem var det? Er det dig? Reloading. Kom her, Christian. Jeg er snart død.
Did you find him? They beat you good. Yeah. Let me hear. Oh. He had an Molotov hand. Incoming. Nice, bro. Throwing a Molotov. Yeah. Burn, bitches of doom. Der er en grenade launcher. Der er en grenade? Hva? Nej, det er lige meget. Jeg har et brækjern. Beam, beam. Half-life. Yeah, half-life boy. Fordi han har noget lys her. Rigtig detektivarbejde her. Hvad så der? Jeg fandt en. Hanunja! I want to kill more people. Reloading. Jeg flækker dig! Hvad fanden? I'm gonna kill the beast. Doom. Whoa, shit! Okay, I'm blind. I'm blind. I can't see. Fuck. Reloading. I'm gonna tank. Whoa, shit! Flex the dyr der. Kill the beast. Help! Beauty on the beast! Help me! Help me! He's dead. Mufasa is dead. Good job. Boy, jeg flækker. Hvad så? Hænger I ud? Der er safe house. Let's get the fuck. No, wait a minute. This is not a safe house. This is a gun house of doom. Jeg skal have den her. Hey. Der er laser sights. Nu kan jeg godt sige dig. Nu er Mujaffa klar til at dræbe. Kom så. Giv mig nogle zombies, mand. Så skal vi hen og aktivere alarmen. Nej, det her der bliver. Jeg kan godt bruge noget hjælp, faktisk. I've got the coke. I've got the coke. Protect my ass. The zombies wants the coke. Jeg gemmer mig herover. Sig til dem, når jeg kan løbe. Bare gå. Jeg er bange. Reloading. Nej. En cola. Ja, jeg kan godt sige dig, hvorfor ikke en cola? Det går du heller ikke. Glem den. Væk, det er min cola. Kan du gå? Ja, så. Nej, mit navn står her på. Kan du gå væk? Kan du så komme væk? Nej, du må ikke få min cola, det er mit navn. Gå væk. Hold din shit. Gå væk. Kan du komme hen? Gå væk. Two pack. Du har 2 pack? Jeg giver min cola til ham, den gamle. No. Put the cola in the spot. Hvad fanden laver I, mand? Jeg er psykopat, det her, du. Hvem er det, der græder? En eller anden luk kæft, en sådan killing. In which? I don't give a shit what it is, I'm gonna kill it. Fuck! The bitch is dead. Måske se løjer. Woo! Så sille, Christian, så sille. Hvad laver du? Hold up, yo. Wait a minute, are you gonna touch me? Look at that smirk on his face. Pull this here. Hvorfor skal du bilalarm inden? Er du? Fanden med grønt. Hvad ved du, man? I think this is the end of my life. Let's get the fuck out of here with score. Yeah, come in. Rochelle. I don't give a fuck about Rochelle. Holding him. Reloading. Sådan der, John. I'm as a flicking dog. Yeah, that a bottle of fuck. Hey, I need everybody inside. Grabbing a bile jar. Hi, Chris. Fuck you, man. Hello, Lever. Little bear. Get in here. Go. Yeah.